velkommen til et nyt afsnit af Isabels Liv. Hvis det er sådan, at min stemme den lyder lidt sjov, så er det fordi, at jeg er ved at være ramt af en omgang sygdom, muligvis noget halsbetændelse eller noget. Så ja, det håber jeg lige, I kan leve med. Sådan lige for at opsummere her, så har Isabel altså ikke så forfærdelig lang tid igen. Og det betyder jo, at vi skal have det bedste ud af dagene. Det er søndag morgen, og først og fremmest, så vil jeg lige, ja, slette de her stole, som der er jo nogen af jer, der pointede ud, og den lille potte der. Også, vi har jo ikke rigtig nogen tumling mere i huset. Så, yes, jeg tænker, at familien skal en tur i, hvad hedder det, på spa. I hvert fald Isabel skal for lige at, slappe lidt af. Lad os se, Merle, skal hun arbejde i dag? Det skal hun, men først om 10 timer, så der er, hun der også simpelthen mad. Jamen dog. Merle-pigen laver mad. Jeg tror, det er det første mad, hun faktisk laver. For det ikke skal være liv. Ej. Hvorfor er alle flirtende? Jeg synes ikke, det ser så godt ud, men på den anden side, ja ja. Hvorfor ikke tage en portion? Er du sulten? Egentlig ikke. Er du? Det er du. Er det vegetarburger? Det er nok en. Det ved jeg ikke. Hun laver selv noget mad. Det er så i orden. Er du sulten? Det er du. Hvis det er sådan, at jeg ikke er på toppen med det her afsnit, så er det jo altså fordi, at ja, jeg ikke har det så forfærdeligt godt. Men I skal have noget indhold stadigvæk jo, så jeg har kæmpet mig ud af min seng og sidder lige nu og bare, ja, stener er det i virkeligheden egentlig. Så jeg synes bare, det var fint med et afsnit, at jeg ville optage noget i Isabels liv, fordi det er altid så meget roligt. Der er ikke rigtig det vilde der. Var det ingen idé, at du fortsat med din spaghetti? Jeg skulle lige til at sige, I to, I må nok hellere lige snakke lidt sammen. Jeg synes næsten lige, vi skal tage et kig på stammetræet, fordi Maj har jo fået en, ja, eller adopteret et barn, Martin, og hun er jo blevet gift med Karina, og Mynta er gift med Troels, så nogen har spurgt, hvorfor Troels ikke var der, men det er han altså, han er der ved det lille, ja, overtræk er det jo i virkeligheden. Så familien, den er, ja, den er godt på vej i hvert fald. Tillykke med en stor forfremmelse på arbejdet. Det er velfortjent. Tak, Anja. From beyond the grave. Kommer du lige der? Ja. Ud til din familie. Der er loppemarked. De er kun 4 tilbage, så... Det er meget sød. Er det vegetar? Ja, det er det. Heldigvis. Ej. Virkelig. Nå. Hun plager med et spil, hva? Typisk hende. Der er ingen grund til at plage så meget. Altså. Nå, lad os tage ud og
spise, skulle jeg sige, tage ud og rejse med Isabel, og en pigetur har jeg lidt på fornemmeren. Okay, vi får nogle flyvende talebobler her. Det er super. Vi skal en tur spag, men hvor er det, jeg har lagt spadet? Det kan jeg ikke huske. Jo, det er her. Så lad os tage Merle med, og vi skal have Maj med, tænker jeg også. Og Mynte. Maggie synes jeg ikke, vi skal tage med. Det kan jeg ikke rigtig se nogen grund til, faktisk. Men helt klart de andre. Åh. Som om min næse, den bliver lidt stoppet, så... Jeg ved ikke, om jeg får optaget mere. Tror lige, jeg kan klare at optage det her afsnit. Og så... Ja. Så det kan være, at de næste par dage, der ikke rigtig kommer noget på kanalen. Hold op, det er træt, det her. Hej. Alle sammen. Hej. Lad os lige fortælle en utrolig historie til mig. Giv tips til mental afslapning. Det kunne hun nok godt være god til. Lige give et par tips, selvom I står med ryggen til hinanden og snakker. Ah, you know what I mean. Lad os... Hvornår er ved at starte energicentreret yogaundervisning? Hold mund. Du er nok sådan en, der sådan rigtig... Du vil nok gerne have en massage, tænker jeg. En svensk massage. Der er en, der tager mudderbad der. Yay! Yogaundervisning. Nogen, der vil være med til yoga? Maj? Merle? Yay! Maj ser ud til at gerne vil være med til yoga. Sådan. Merle dog. Ud og løbe, det er måske en god idé. Så skal vi have yoga. Go for it. Come on. Sådan der. Det klarer hun godt. Han klarer det ikke så godt. Jeg kan godt lide Merle, hun går ud og løber lidt. Hvad laver Mynte? Se om vi kan finde Mynte. Lækkert. Hun trænger rigtig til en fodmassage, var. Hun har også to børn, så det giver lidt sig selv et eller andet sted. Oi. Isabel, hun rocker bare de der. Jeg lige før, hun er bedre end yogainstruktøren. Men det dog. Nå, det fik hun ikke lov til. Han følte lige for det. Til badekåbe på. Ja. Ej, det gik ikke så godt.
Så skal vi lige slappe af, inden det hele det slutter. Og så tænker jeg, at vi alle sammen kan slappe af sammen i saunaen. Jeg kan godt lide, at Maj, hun var med til yoga med sin mor. Tak. Tak for undervisningen, Tobias Thomsen. Mange tak. Yay! Alle sammen i sauna. Åh, rigtig pigehygge. Stak lidt med. Stak begejstret. Jeg inviterer mig. Fortæl en indforstået vittighed. Kan de alle sammen meditere sammen? Fordi der er jo fire puder her. Kan vi? Nej, det kan vi ikke. Okay. Merle, hun har nok brug for et skumbad, tænker jeg, med lavendel bagefter. Diskuterer nogle interesser med hinanden? Nej, okay. Måske Isabel skal have en massage, en stenmassage, tror jeg ville være god. Vi tager Jacob. Han ser ud, som om han har styr på det. Så begynder der snart yoga igen. Hey, jeg vil godt have en massage. Skal hun ikke næsten være med? Deltag. Får vi en massage snart? Ej, det var da træls. For stenmassage. Så tager vi det af Anna. Why not? Jeg får det godt. God. Hvor svært kan det lige være at få en massage, helt ærligt? Det var på tide. Hun klarer det ikke så godt derinde. Får sten på ryggen. Hun er lidt flov. Eller hvad? Så kan hun også få en massage. Sportsmassage måske. Få hende andet der. Merle skal på arbejde om team. Ew. Oh,
Det var behageligt. Rik gear på massage. Det var godt. Så kan du slutte af med et skumbad, tænker jeg. Med mælk og honning og havre. Hvad laver de andre? Ikke rigtig noget. Er de gået? Det ved jeg ikke. Jeg tænker, det må være dejligt afslappet, men man kan selvfølgelig godt se, når man er træt, så... Så, ikke mere massage, vi skal på arbejde. Og så sidder Isabel bare tilbage. Alene kvinde. Fortsat bad. Så skal hun også virkelig på WC efterhånden. Så, vi skal godt med badet. Merle er taget på arbejde. Dejligt. Yes. Så kan vi slutte af med noget afslappende meditation. Så kan vi tage ud og spise, tænker jeg. Så kan hun mødes med resten, altså Maggie og Rasmus, og så tage ud og spise. Så hvis hun lige sidder der en lille time, tænker jeg. Hun svæver. Så god i form er hun, at hun simpelthen svæver. Det er alligevel givet på det. Så er det vist også på tide at komme ud og spise. Dejligt afslappet. Så rejser vi. Ud og spise med os. Yay! Og hvor skal vi tage hen? Hun er alligevel her, så skal vi tage hen på Fresh. Der har vi næsten lige været. Er der andre? Har jeg placeret andre? Det er i virkeligheden spørgsmålet. Windenburg har vi selvfølgelig også nogen. Vi har den her, og vi har selvfølgelig Arnes. Jeg tænker, vi tager ind på den her. Og så tager vi Rasmus og Maggie med. Så har de haft en voksen pigetur, og så inviterer hun de sidste af sin familie ud at spise. Det synes jeg er en smuk ting at gøre. Det er rigtig, rigtig afslappende afsnit, det her. Det kan jeg fornemme. Nu undskyld, jeg ikke snakker så meget, men det er lidt hårdt, når ens, hals, den er snørret sammen et eller andet sted, sådan lige at få kastet de vildeste ord ud. Hey! Okay! Vi har åbenbart en vampyr. Vi lige kys her, og tænker lige give hende et lille knus, og så tænker jeg, at vi beder om det her bord. Hvor er det godt. Så, ja. Ja, tak. Bed om bord. Okay. Rimelig effektivt alligevel. Ej, så væk. Vampyr væk. Hvem er blevet en vampyr? Okay. Det er da et hyggeligt lille bord, det her. Her er dit bord. Thank you. Nej, du skal ikke snakke. Du skal sidde med din familie.
Hun er sådan lidt, skat, hvad vil du have? Hvad vil du gerne have? Giv hende en opmuntrende tale ved at fortælle hende, at du skal altid være dig selv. Så kan vi bestille til bordet. Det var dog fantastisk med ham vampyr, der render rundt. Okay. Lille Maggie, hun kan få vand, tror jeg. Og de to, de tager... Ved du hvad, vi tager de dyre rødvin i dag. Skal vi hoppe på det lidt dyre mad? Det tror jeg næsten, vi skal. Selvfølgelig er bambus også, men jeg tænker, at den der vil være god til Isabelle. Og så... Rasmus, han er helt klart på sådan noget vulkan noget, og Maggie tænker, at hun kan få den der pakke. Yes. Hvorfor er det hele tiden, du... Nå, okay, du skal på WC, det er så i orden. Åh. Hun har taget sit fine tøj på i dag, det kan jeg godt lide. De er bare... Deres bar, den er bare helt op. Oh my god. Høj. Jeg tror, hun er sådan lidt mor. Snak begejstret om slik. Så kan Rasmus lige komme ind i samtalen her. Med at dele nogle af hans idéer muligvis. Åh, de kommer til at dø lige efter hinanden. Hey, hvor er det smukt. Åh. Fortæl en vittighed om bussemænd. Det ville nok være et godt samtaleemne. Oh my god. Ham her, tjeneren her om bagved, han er mega provokerende et eller andet sted. Og så sidder hun og synger. Var det godt. Måske hun lige kan invitere til at overnætte og sende ham et lille kys. Åh. Han skal da også lige snakke med sin datter. Der kommer mad. Yes. Her er din bestilling. Mange tak. Prøv lige se den der. Kan han tage et billede eller sådan noget? Tag et billede af eksperimenterende mad. Kan hun også det? Tag et billede. Kan du også? Yay! De kan alle sammen tage billede af maden. Isabel har taget et billede af eksperimenterende ret. Du kan finde det i hendes inventarliste. Og Maggie har taget et billede. Så mangler bare Rasmus også tage et billede. Der er noget, der ikke smager så godt. Han har ikke taget et billede endnu. Oh my god, vampyren, han er virkelig provokerende. Tag et billede, min ven. Lad os lige se det. Ej, hvor godt. Det synes jeg lige, Maggie, hun skal have. Oh my god, hvorfor har vi pasta til at stå? Hey. Herind med den. Hvorfor har du ikke taget et billede endnu, min ven? Tag et billede. Han skal godt nok tisse.
Desmico's crunchy nevazelle. Wow, Fari. Det var smag godt, det mad. Essenoy florib. Flazzle vilpa. Kan vi få Merle herhen, muligvis? Bare lige sidde sammen med dem. Nej, det kan hun ikke. Okay. Okay, du tager bare hjem igen, min ven. Nej. God. Gå bare gå på WC. Hvorfor er det, du kan komme på WC? Synes næsten, vi skal have dessert. Til dessert, der kan de få en ispingvin, og hun kan få, nej, ingen saft over is, okay, eller cappuccino, eller det bliver endnu en vand, så, og så skal vi have noget dessert, lad os alle sammen tage den der bærkage, sådan. Han behøver sikkert spise den der færdig. Hun er egentlig også set op på en mandag, når man tænker over det. Men det er okay. Det er okay. Hvad skal du? På WC, det er så i orden. Kan vores dessert komme? Hallo? Er det vores dessert? Ja, nej. Okay. Okay, så gider vi ikke mere. Vi gider ikke have din dessert. Kan vi give en kompliment til kokken, eller hvad? Kompliment til kokken. Okay. Maden var god, min ven. Isabel, du er den eneste, der forstår min madlavning. Tak. Okay. Dejligt. Lad os alle tage hjem. Så lad os se, hvem er den sidste, der er her. Der er to hjemme. Godt. Går hele vejen hjem. Hey. 10 år efter. Gå, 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 gå. Tak. Åh, ja. Jeg skal lige strække mig. Det er et smukt vejr i dag, faktisk. Det værste ved det hele er, når man er ved at blive syg, det er, når man skal på arbejde. Og jeg skal på arbejde i dag. Jeg optager det her mandag. I får det først onsdag, men altså, ja, jeg skal på arbejde, så jeg ønsker mig held og lykke og hold det op. Altså, Mal, du er bare helt ud. Isabel ligger og sover. Det burde du egentlig også gøre, Rasmus. Synes jeg, ærligt talt. I alle burde sove. De sover alle sammen. Når du står op, det første du skal, det er at tage et bad. Okay, du skal i skole. Tiden er vel ude for Rasmus også. Okay, du tager først et bad. Du kan ikke komme stinkende i skole. Du står op. Tager også et hurtigt brusebad.
Og så skal vi i skole. Go! Jeg kan heller ikke få lavet lektier, så det er super. Åh, du er sød i det tøj. Åh. Jamen, så går der på WC i stedet for at stå og klage over det, min ven. Åh, lad os se. Åh! Hvis ikke det her afsnit er det sidste, så er næste afsnit i hvert fald. Fortsæt på dit maleri, min ven. Og altid noget, vi fik noget familie-tam-tam inden, synes jeg. Inden hun vælger at dejse. Det bliver spændende at se, hvem vi skal fortsætte med, egentlig. Det er faktisk et flot billede, du har lavet der, Isabel. Lad os sælge det. Jeg vil godt se dig lave surrealistisk, faktisk. Bare et lille et, men... Ja. Delsvarene. Merle behøver kun at afsløre et par af svarene for at garantere, at hendes ven kan bestå. Nu skylder vennen hende en kæmpe tjeneste, og det er egentlig meget rar situation at være i. Jamen, det er det da, Merle. Det er det da. Åh. Oh, dagens post. Så får vi regninger. Det er flot. Hej. Det er faktisk pænt, det der. Lad os sælge det. Og så ud og betale regninger. Så vi kan blive boende endnu. Sådan. Vi skal ikke have noget dusset her. Servere brunch. Servere fransk toast. Tror jeg vil være lækkert. Lækker. Hvad? Okay. Bare sviner over det hele her. Der er ingen i den her familie, der gør rent. Jo, Isabel står og gør rent lige nu. For hulen da. Når man ligesom ved, at tiden er ved at løbe ud, så er det lidt noget andet. Man bliver lidt mere sentimentabel, synes jeg. Det er lidt sørgeligt et eller andet sted. Men ja. Nej, Rasmus. Nej, ikke spis burger. Vi har lige lavet fransk toast. Spis. Nej, Elfie, vi hører Kortis hus at hænge ud. Det kan du tro, jeg vil. Og vi vil gerne have Rasmus med os, faktisk. Vi skal møde vores barnebarn, inden det er for sent. Det havde jeg nær glemt. Det er næsten for godt. Det er næsten for meget. Hold da op. Sweetie. Lav en parodi. Lad os gå ind og møde vores barnebarn. Venlig præsentation på vores lille barnebarn Martin her. Ja, og så selvfølgelig også her. Egentlig. Men Nej. Rasmus, du kan gå ind og hilse på, hvad hun hedder, Karina. Giv hende en lille makeover. Susu, svigerforældrene er her. Aldrig godt. Åh.
Åh. Nostalgisk. Åh, det er hun glad for. Det er godt. Hvor er det godt. Hvor er det godt. Lad os lige spise den der franske toast, vi aldrig fik spist. Åh. Hvor sødt. Giv din datter ikke knus, min ven. Du må godt sidde ned, Isabel. Det gør ikke noget. Åh. Han er lidt sød et eller andet sted. Han er lidt buttet også. Men nuttet. Men ja, inden vi sådan går helt væk i det hele, og inden vi forsvinder, så tror jeg, jeg vil slutte det her afsnit af her. Muligvis sidste afsnit næste gang. Det ved vi ikke. Det finder vi i hvert fald ud af. Så indtil næste gang, så håber jeg bare, I får en rigtig god morgen, middag eller aften. At I selvfølgelig husker at passe på jer selv, og så ses vi i næste afsnit. Indtil da, hej hej!